Jeg hedder Daniel Svensson, jeg er 31 år, og jeg er professionel håndboldspiller. Jeg har spillet håndbold i cirka 27 år. Jeg startede, da jeg var 4 år, med nogle små pauser indimellem. Håndbold, det betyder for mig et frirum. Det er en legeplads, hvor jeg kan få lov til at folde mig ud, og alle mine følelser de får frit spil. Det er noget, jeg har dyrket og spillet og leget hele mit liv, og det er noget af det, jeg elsker allermest på jorden. Jeg føler nok en eller anden form for frihed, leg med bolden og hygge og samvær med nogle andre drenge, der er mine kammerater, ikke? Og så selvfølgelig det der aspekt med at vinde og kæmpe og slås. Det er i hvert fald nogle følelser, der vækker rigtig stor glæde i mig. Jeg opdagede, at jeg var syg ved, at jeg styrketrænede og fandt ud af, at jeg havde en knude på min hals. Da jeg fik min diagnose, der var min far nede og besøgte mig i Tyskland, og vi gav hinanden et stort kram, og så blev det ellers lige ringet hjem, for det skulle selvfølgelig desværre også fortælles videre til familien. Deep in paranoia, scared of what they told you. Paler than a ghost, how was I supposed to know? Maybe you can tell I'm scared as hell. I feel smaller than I've ever felt. Watch the storm rise over me. Efter jeg fik min kræftdiagnose, der følte jeg mig stort set som værende værdiløs. Der skulle så meget behandling til, og der skulle så meget tid, der bare skulle rives ud af kalenderen, så der ikke var plads til noget andet i livet, og man følte som om man var nede i et stort hul. Døden er selvfølgelig noget, jeg har tænkt på, og det at skulle efterlade tilværelsen har egentlig i mine tanker været hårdere for min familie og min kæreste og dem, som står mig nær. For hvis jeg skulle dø, så er det dem, der står tilbage med savnet, og jeg er bare væk. Men det er klart, at død har haft en vis indvirkning, og har selvfølgelig også fyldt mine tanker en del. De bivirkninger, der var ved kemo, var en del. Selvfølgelig er man jo fysisk slidt og træt hele tiden, men og tabte selvfølgelig håret og skægget. Jeg fik udslæt over hele kroppen og lignede en mellemting mellem en leopard og en jaguar, en giraf, kald det hvad du vil. Det var over det hele, og det kløede. Altså, jeg måtte stå op klokken 3 om natten for at få salve på. Det var håbløst irriterende. Jeg havde diarré 3 dage i træk, og det var helt forfærdeligt. Det udmøntede sig faktisk i desperation, at jeg hoppede i min dyrt leasede BMW med lædersæder og prøvede på at komme ned på apoteket for at få noget Imodium, og ender med at skide i bukserne og i bilen, og det var et værre møg. Men det er jo det, der sker, og jeg havde jo aftalt med mig selv på forhånd, der er hverken gode dage eller dårlige dage. Da jeg fik nyheden om, at der ikke var flere cancerceller i kroppen, der var jeg jublende lykkelig. Altså rørt til tårer og glad, og det er nok den bedste dag, jeg har haft rigtig, rigtig længe. Romkugledag for mig blev jo et stort lyspunkt i al den daglige sure trummerum, der var med dårligdom og opkast og kemobehandling. Det var mit lille fristed. Nu hvor jeg jo ikke havde håndbolden mere, så kunne jeg gå til bageren hver onsdag og få mig en romkugle. Mit syn på livet, efter jeg kom ud på den anden side af min kræftsygdom, har selvfølgelig ændret sig. Det er meget klichéfyldt at sige, at man ser anderledes på det, og man vil prøve på at være et bedre menneske, og materielle ting betyder ikke så meget, men det er nu bare engang sådan, det er. Så jeg har ikke noget imod at tage en kliché i munden og sige, at jeg er glad og bedre, og egentlig bare vil nyde livet mere.